setup goes like, we bought that screen and we prop the, we have prop the questions on the screen here. And let's get into it, guys. Men jeg skal lige have noget vand. Jeg skal have noget vand. Okay guys, velkommen tilbage til den her YouTube-video. Jeg har allerede lavet introen pisselort. Jeg vil nu gå igennem alle de spørgsmål, I har sendt ind. Det skal nok blive sjovt. Godt så. Vi starter med Martin.Hansen21, som der skriver her, hvor gammel var du, da du blev født? Jeg var omkring... hvor lang tid ligger man i maven? Jeg var 9 måneder gammel. Så okay, Tentofte_Bros. Det står her. Det er det der spørgsmål lige her. De skriver kvinde eller daddys. Jeg synes mest om daddys. Også fordi at KIH_HUE. Hvor mange danskere betaler ikke do kanaler, de ikke ser. 2 sekunder. Det er egentlig et formentlig godt spørgsmål. Måske vi kan komme tilbage til det senere. Martin.Hansen21 skriver igen her, fordi han er sådan en dejlig fan. Hvorfor hedder du egentlig Alexander? Det har jeg faktisk en meget god historie på. Næste spørgsmål. Frederik.Christoffersen_. Han skriver her. Bedste sted at få en guffer. Telt måske. Dem der ved det, ved det. har du oplevet turbulens i din familie? Behandler de dig fint? Henrik her, han... It's only 5 pound chicken burger and chips. So nice, such a bargain, and proper nice as well. Okay, så... hvorfor er du så dårlig til Rocket League? Multibærs_ spørger her. Yndlings natbukser. Jeg sover ikke med bukser på. Så det ved jeg ikke. Multibær står igen. Hvad skal du efter 9. Der skal jeg på efterskole. Hvad hedder peach emoji? På dansk. Hvad er peach? Fersken eller bær? Fersken eller bær bliver jeg spurgt her. Og jeg tror, jeg vil sige bær. Fordi at det synes jeg. Synes du selv, du er en hottie? Hvad er du bedst til i skolen? Frikvarter. Godt. Så Johan Jenriksen skriver her til mig i mit kommentarfelt. Hvor man stiller spørgsmål. Come in the sink. Okay. Albert_Kasselgren skriver her. Er du med i DDD? Det er jeg ikke mere, nej. Johanne.it. Har du et crush på en? Det er så fedt ud i editet, det der kunne jeg lige lavet. André_Sebastian_Santos skriver her. Hvordan går det i JB? Bedre end du nogensinde vil kunne gøre det selv, André. Det er i hvert fald stensikkert. Tentofte Bros igen. Kommer ind med det varme spørgsmål. Frikvarter eller time? Jeg bryder mig mest om frikvarter. Tentofte Bros skriver simpelthen igen. Hey fætter. Hey fætter. Tentofte Bros går nu. Hver dag eller weekend? Jeg bryder mig mest om
weekend. Sebastian Nexø skriver her. Hvordan har du sådan en kæmpe p***? Ved du hvad? Det kan din mor fortælle dig mere om. Turn off ved en pige. On, on. Aha. Godt, folkens. Det tror jeg faktisk var alt for den her video. Jeg håber, I bryder jer om den, og husk at like og subscribe, og kommenter for helvede. Hvad skal næste video være? Det er daglig post, han forstår ikke. Det er daglig post. Altså, når jeg alligevel er herhjemme, skal jeg lige så godt fucking filme helt lortet. Så lav kommentarer nede i kommentarfeltet. Jeg laver lige, hvad fanden jeg har lyst til.